Det er aldrig lykkedes for alkymisterne at lave guld, men det er jo klart nok, fordi de mangler jo blandt andet, for det første ud over bronzen, som det skal være en grundelement. Pelle, for fanden nu. Gå væk, Pelle. Det er jo fordi Pelle ej, skal på Pelle. Ferie jo. Gå nu ud, Pelle. Ja. Det er sidste udsats, jeg vil gerne lave det her. Men Pelle skal til Kinamandens land og vise regler til Kina. Ja, det er godt, Pelle. Så tager du afsted til Kinamandens land. Jeg vil meget gerne, jeg lige vil noget med guld. Gerne bede om, gå nu lidt ud, Pelle. Ja, rigtigt. Det er meget syndigt ikke at høre på Pelles regler. Man skal lytte til Pelle. Ja. Kan du så forstå det, Marianne? Pelle, kom så ind. Hvad er det så? Så gør det hurtigt. Jeg har ikke tid til det der. Skal jeg vise regler? Ja, okay. Hvad er det, du har for nogle regler? Du har lavet, hvor mange regler har du lavet? Jeg har lavet regler til Kinamænd. Ja, vi tager det nu. Lyt. Ja, Pelle, jeg lytter. Jeg lover dig, jeg lytter. Ja. Må jeg så se reglerne? Ja, det er rigtigt. Så. Du må ikke spise for mange rosiner. Det er ikke dig, der betaler for toiletpapir. Kan du så forstå det, Marianne? Ja, godt. Det var den ene regel. Ja, og du må ikke lægge en tung sten på fryseren, hvis du kan høre det banker. Jo. Det er godt, Pelle. Det er ligesom med vandmænd og brandmænd og gobler jo, for dem må man heller ikke lægge sten på, for de har jo ikke nogen skuldre jo. Det kan så være noget om det, Pelle siger. Det skal man faktisk ikke gøre. Men er det, du har regler? To. Det er jo på kinesisk jo. Det tager jo længere tid, skal du jo regne med. Godt. Og du har pakket din tasse, kan jeg se, og sådan. Jeg har taget alt vigtigt med. Alt, hvad man skal huske til Kina. Vi behøver ikke se og det. Og noget med en bog. Pelle, vi behøver ikke se det. Billede. Jeg har Søren Plaster, der ryger pjat. Det er Søren Plaster med en pype. En pype der, han ryger pjat. Den skal jeg have med til Kina. Den vil de sikkert blive glad for. Så det er ikke tøj med overhovedet. Du skal have tøj med, Pelle, hvis det er, når du kommer over, ikke? Pelle har revolver med. Du skal slet ikke tage revolver med derover, Pelle. For kineser, de prøver sig ikke om at skyde på dem. Det skal du ikke gøre. Du er meget syndig nu. Nej, det skal du ikke. Kan du så forstå det? Kan du give Pelles revolver? Kan du så forstå det, Marianne? Pelle. Kineser skyder på kineser. Det er den eneste måde, det fungerer på. Du skal ikke skyde på dem derover. Skal du have tøj med? Det regner jo godt, det regner. Jamen, det er ikke mit problem. Jeg skal jo ikke alene afsted, jo. Jeg skal også have Broder Samsø med, jo. Broder Samsø? Broder Samsø skal jo med, jo. I aftab. Vi skal jo sammen afsted, jo. Det er altså Broder Salsa, det der. Broder Samsø? Broder Salsa, hvad laver du her? Jeg skal også til Kina. Ej, nu stopper du. Jo, fordi han skal over, og han kender dem mange af dem, siger han jo. Mm, jeg kender dem alle sammen. Ej. Kina, så kan jeg folde muren. Så er det ligner en kupon. Prøv at høre her. Nu er det ikke noget med, at I stikker af til Nice, vel? Nej, det er det ikke. Hvad så? Skal du folde noget, inden du kører, eller hvad? Nej, jeg kan måske også knipse, eller... Ja. Eller folde noget af bare en lille smule af muren, ikke? Men vi skal jo ikke alene afsted, jo. Nej. Vi skal også have Jimmy Film med, jo. Yeah. Fordi Jimmy Film, han skal nemlig også. Han har fået jobs i Kina, jo. Hvad søren, gentleman Finn? Er du også på besøg? Jimmy Film. Jeg skal med jer, Kasper. Tak. Ja, hej. Og tak for sidst. Tak. Nu har jeg jo ikke tid til nederdrægtigheder længere. Nej. Fordi nu er jeg jo blevet asiat. Det var jeg meget glad for at få med. Han er så sød. Nå, okay, det er det. Er det noget, I får det? Projekt. Ja, det er dejligt. Skrevet nøje. Vi er nogle friske unge fyre, som tager til Kina og slår nogle studenter ihjel. Kan du så forstå det, Marianne? Nej, det skal I ikke. I skal ikke slå nogen ihjel. Det må I love mig, det gør I ikke. Og jeg har sagt til Pelle allerede, I skal ikke slå nogen ihjel. Hvorfor ikke? Fordi det gør ondt at blive slået ihjel. Så kan vi knipse med dem. Der er du hurtig. Ja. Du skal jo gøre noget, jo. Ellers er du syndig. Ja. Du skal også bare have nogle penge. Ja, du skal give os nogle penge. Jeg giver nogle penge? Jeg har ikke nogen penge. Ja, vi skal bruge penge til Kina. Jeg har desværre ikke nogen penge. Til suppe. Ja. Til suppe? Jeg har ikke penge til suppe. Ikke billigere for Kina, mand ihjel. Nej, vi skal ikke slå nogen ihjel. Hvad skal jeg så? Hvad vil I have? Ja, du skal lige twiste, ikke også? Ja. Altså, I skal holde ham nu. Nej, hvad er det der? Nej, prøv lige at stoppe. Nej, nu må kom så, Jimmy Fib. Hvordan staver man til ris? Nej, nu skal I ikke skrive ris på mave. Hvorfor skal I ris på mave om mig? Nå, okay.
Det er jo fordi, at vi har solgt det til reklame. Ej, ej, nu synes jeg... Prøv at stoppe, hvad er det for noget? Nu må I stoppe. Så kan man sortere ris, så man har grøde. Ej, ud med jer, det der, det gider jeg ikke. Husk at vende dig en gang imellem. Ja, ja. Så nogle lange ris også. Ja, gå ud med jer. Det er stadigvæk gentleman. Ej, nu stopper det. Nu gider jeg ikke se mere. Ved du hvad, du er en bandereklame nu. Du skal dreje hvert sekund. Så får vi penge til Kina jo. Ja. Kan du så forstå det? Ja, så er det ud nu. Og god ferie ja, også. Ja. Ja. Det undskylder naturligvis, at der ikke er mere styr på derinde, men det er naturligt. Sådan går det. Det er jo ikke mig, der bestemmer åbenbart det hele. Der er andre, der kommer ind og deltager i programmet. Nu går den meget hurtigt, synes jeg. Ja, men vi har en ny serie, som jeg lige kan køre på. Hvad fanden laver I? Hej med alle sammen. Kan I gætte, hvem vi er? Det er rigtigt. Det er mig, der er voksen, Lars, og det der, det er Snøflen. Snøflen, det er min allerbedste ven. Og jeg har skrevet en sang om ham. Den lyder sådan her. Min lille Snøfel, kan du huske, du blev sparket af en bøffel? Du blev både gul og blå, og din hjerne gik i stå. Men bøffel, du får den ikke igen. Men lille bitte Snøfel, du er stadig bare min ven. Ja, sådan lød sangen om Snøflen. Og det kan godt være, at du måske selv har en ven, der er idiot. Så lad være med at drille ham med det. Det er som regel bare en ko, der har været frækker, sparket eller... hoppet eller sådan noget, så pas op på hinanden, til vi ses igen. Snøflen, kan du sige farvel til børnene? Hej, hej.